Velkommen til lørdagsbal. Fyr den af til masser af 80'er hits med Linnit Connection. Tilbage til 80'erne. Med lidt disco. We'll be right back.
Stay at the
IA! Det er også der klapper. Så I lige dansen? Så I lige dansen? Og er I gode? Den næste, I kender det sikkert. Han ligger der. Om natten. Vågen. Hvad er det egentlig, man tænker på? YMCA. Hold op. Er I klar på den her?
Tore! Tak for hjælpen! Damer og herrer, der fik I pulsen op, hva'? Det gjorde vi vist også, drenge.
Nu kommer der en lille sang. Vi skal nok lidt længere frem end 80'erne. 90'erne skyder på. Og den handler om at være færdig. Alt det rappen gut. Don't do. Thank you. Men ellers tak. Så vi ved. Kender I det, at man sidder derhjemme, og man skal stemme på noget musik? Det har vi gjort et par gange. Og her kommer noget af det, jeg faktisk stemte på. Ja, som jeg bare synes var fantastisk. I må selv gætte hvilken. Eller hvilket træ. Who knows? Melodi Grand Prix. The sky is red tonight. We're on the edge tonight. No shooting start to die it up.
Hvis jeg drømmer, vil jeg dig, der vil
Till Sverige. Heja Sverige. On the shelf is always repeating itself. Waterloo, I was defeated, you won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Himlen hvid af stjerneskær. Det er grå og trist.
Næste levende billede. Den hedder Locked Out of Heaven. Danke sehr. Til den næste sang, den er nemlig på tysk. Skrevet af undertegnet. In meinen Trümmen. Die Seele tut mir weh, denn was ich nicht verstehe, warum ich immer wieder von dir nicht träume. Du musst mir auch manchmal etwas Freiheit geben. Ja,
Vi kommer til Grease. Er der nogen, der er vilde? Vilde med Grease. Vi er.
like a drag. Simon, tak for Jesper, tak for Bernum, tak for Flemming og tak for Eva Maria. Tusind tak, fordi I kom. Vi må også godt klappe af jer, ikke? Er I klar? Det er det bedste dansepublikum, jeg kender. Må I søde.